Så kan jeg bedre se det. Jeg vil gerne sige tak for invitationen til at holde tale her. 2011-udgaven af Dyrskue i Horsens. Det er jo en festdag for landbruget, og min første rigtige besøg i Dyrskue. Så det er også noget helt særligt for mig. Det kan godt være, at der er enkelte af jer, der ikke kender mig. Men som I kan høre på mit navn, Fatma Øktum, så er jeg pære østjysk. Jeg er barnebarn af en rigtig landmand fra den anatolske højslet i Tyrkiet, så Østjylland rækker meget langt, det kan I godt høre. Min bedstefar, der var en rigtig landmand. Han var flittig, hårdt arbejdende og en stolt mand. Han værnede om sit jord, passede og plejede den. Og det jeg kan huske, han plejer at sige, var, det er det vi lever af. Så det er også det vi skal leve for. Min bedstefar var ikke en uddannet landmand. Tværtimod, han kunne knap nok læse eller skrive. Men han kendte sin jord. Og noget, der kunne få den ellers meget rolige mand op af hans stol, så var det den mindste trussel imod hans jord. Jeg er ikke i tvivl om, at jeres indstilling til jeres jord, jeres dyr, til vores miljø og vores natur ikke er anderledes end min bedstefars. I har større viden, forståelse og kendskab til det, end han havde. Og derfor trækker jeg også på skulderen, når jeg hører bemærkninger som, at landmænd udpiner det hele. Og det håber jeg også, I gør. Naturligvis findes der brodne kar inden for alle erhverv. Men det skal ikke ligge til last for det absolutte flertal, der ikke passer på det. Jeg har ikke det store kendskab til landbruget endnu. Men jeg blev ærligt talt meget stolt, da jeg forleden blev betegnet som en typisk landmandskone. Da det for mig er ens betydning med netop flittighed, selvstændighed og til tider mod og lidt dristighed. Min egen beskedne viden inden for landbruget startede sidste år. Jeg har besøgt flere landmænd, og jeg kan også godt genkende nogle af ansigterne herinde i dag. Og som ny har jeg tilladt mig, som ny på området har jeg tilladt mig at stille spørgsmål. Især har jeg spurgt til, hvor er det skoene trykker, og hvad er det, vi kan gøre bedre. De landmænd, jeg har mødt, har alle taget rigtig godt imod mig. De har været åbne, og de har været ærlige. Jeg har fået lov til at følge dem, når de passede deres dyr, når de medicinerede dem, når de afrapporterede, og vi har fået nogle rigtig gode debatter omkring landbruget. Lige netop med hensyn til medicinering og afrapportering. Jeg sidder også i Region Midtjylland. Og der vil jeg så sige, det kunne da godt være, at os, der arbejder med patientjournaler, vi lige skulle kigge lidt inden for lige netop den måde, I afrapporterer på, den måde, I medicinerer på. Så det kan godt være, at vores patientjournaler kan pakke lidt sammen, når jeg ser, hvordan det sker inden for landbruget. Danske landmænd, I er verdens mestre i at levere sunde og sikre fødevarer til de mest kræsne forbrugere over hele verden. Det er en position, som Danmark tjener gode penge og arbejdspladser på. På en festdag, som et Dyrskue nu er for landbruget, er det også meget oplagt, at vi drøfter nogle af de udfordringer, vi står overfor. Og måske vil nogle af jer mene, at der er flere udfordringer, end der er muligheder. Og de steder, jeg har været, og det, jeg har hørt, hvis jeg sådan skal konkludere og samle lidt op på det, så er det nogle af de her udfordringer, jeg har hørt jer fortælle om. Svingende indtægter. Enten stabile eller stigende omkostninger. Det vil sige en belastet økonomi. Mangel på kapital til nye investeringer. Det kan gøre det indviklet, eller det kan gøre det svært at udvikle i det ønskede tempo.
usikkerhed omkring regler, nye lovgivninger, bekymringer i det hele taget for driften i dagligdagen. Hvordan kan fremtiden og mulighederne så se ud? Hvis jeg skal nævne, som sagt meget beskedne viden og erfaring inden for området, jamen hvis jeg skal nævne 2 områder, skal vi finde det helt store potentiale inden for sunde kvalitetsfødevarer og inden for vedvarende energi. Jeg tror, efterspørgslen på kvalitetsfødevarer vil stige. Med den store fokus på sundhedsområdet og på kvalitet vil det være helt uundgåelige temaer, der helst skal følges ad. Energi er og bliver i høj grad en mangelvare. Ikke kun herhjemme, men i hele verden. Hvilket i sig selv vil være med til at sikre gode penge til investorerne. Men for at alt dette kan gå, og alt dette kan finde sted, så skal de overordnede rammer naturligvis være på plads. De politiske rammer skal være i orden. Og der er det, at jeg siger til jer, det nytter netop at kæmpe, hvis man er utilfreds med noget. Tag den faglige debat. Præge beslutningerne. Se bare inden for vandmiljøkravet, hvor tingene trods alt er rykket i den rigtige retning. Det nytter, og det er jer, der ved, hvad der skal til. Og derfor er det også vigtigt, at landmænd, nu må I ikke blive sure. Derfor er det også vigtigt, at landmænd ikke er en gruppe sure mænd og kvinder, men er aktive medspillere, der kommer med konstruktiv kritik og bud på løsningsforslag. Jeg hører indimellem nogen sige, gør det egentlig forskel, om det er det ene eller det andet farvede regering, der kommer til næste gang? Dertil kan jeg kun sige, ja. Tro det eller ej. Jeg bliver nødt til at sige det meget klart. Hvis man ikke tror på det, skal man læse, hvad venstrefløjen har fremlagt i deres fælles program for fremtidens fødevareerhverv. Eller man kunne lytte til, hvad Socialdemokraternes formand Helle Thorning-Schmidt sagde på sidste uges årsmøde i Landbrug og Fødevare. Socialdemokraterne er parat til at hjælpe landbruget med en ekstra beskatning på 1,1 milliarder kroner. Nye skatter på 1,1 milliarder kroner, det bliver stor hjælp, og det skal nok skaffe mange arbejdspladser. Socialdemokraterne vil rulle regeringens beskatningen af produktionsjord og liberalisering af landbrugsloven tilbage. Og Socialdemokraterne er ikke tilfreds med, at regeringen vil reducere kvælstofsudledning med 19.000 tons inden 27. De vil langt mere, og i et helt andet og hurtigere tempo end i lande omkring os. De kritiserer, at vi nu tager os den tid og sikrer, at vandplaner får den helt rigtige faglige grundlag igennem arbejdsgrupper og eksperter samt interesseorganisationer. Helt ærligt. Der er enormt stor forskel på, hvordan Venstre vil behandle det danske landbrugs- og fødevareerhverv, og hvordan S vil behandle jer. Venstre vil erhvervsudvikling med respekt for natur og omgivelserne. Det vil landbruget også. Det fremgår af jeres enormt flotte kampagne, hvor I både på tryk med flotte billeder viser, hvad I kan, og hvor vigtige I er for Danmark. Mange tak for det. Tak til jer. Venstre vil vækst i Danmark. Med 2020-aftalen sætter Venstre alle sejl til for at højestimerede danske fødevarer lander på middagsbordene i verdens største vækstøkonomier. Og det er vigtigt for Danmark, det er vigtigt for landbruget, at statsministerens nye såkaldte eksportambassadør får held med at åbne døre for dansk erhvervsliv i store vækstøkonomier som Kina, Indien, Brasilien og Rusland.
Med vækst følger nemlig også stigende velstand og efterspørgsel på kvalitetsfødevarer i disse lande. Og som tidligere nævnt, og dermed vækstpotentiale for dansk landbrug. Efter sommer ledsager Marianne Fischer-Boel således regentparret på officielt besøg i Rusland i sin nye egenskab af dansk eksportambassadør. Rusland er et af de største vækstmarkeder i verden, og dermed en solid aftager af danske kvalitetsfødevarer og energi- og miljøteknologi. Men naturligvis gør eksportfremstød i udlandet det ikke alene. Når vi skal bane vejen for en styrket afsætning af dansk kvalitetsfødevarer. Væksten starter herhjemme. Det ved jeg med de samtaler, møder og besøg, jeg har haft hos jer. Fremtidige eksportsucceser starter med solide rammebetingelser, der sikrer fødevareerhvervet muligheder for udvikling i stedet for afvikling, som en samlet venstrefløj har foreslået i fælles program. For Venstre, for mig, handler det om bedre adgang til vækst og udviklingskapital. Det handler om smidig miljø- og sagsbehandling, brug for sagsbehandlingsgaranti, der sikrer landbruget. Det handler om at ligestille konkurrencevilkår i forhold til fødevareerhvervs konkurrenter. Regelstop, klar lovgivning, gennemgribende byrdelettelser og total fjernelse af jordskatter i takt med gradvis reduktion af EU-landbrugsstøtte. Og så handler det om respekt for landbrugets erhvervsret. Vi har brug for de arbejdspladser og de penge, landbruget og fødevareerhvervet giver med hjem. Og jeg kan kun nå frem til den konklusion, at landbruget er et vigtigt erhverv, ikke kun for Østjylland, men for hele Danmark. Og at mulighederne for fortsat udvikling er stærke. Fremtiden er ikke så sort, som den har været. For nu at citere jeres meget flotte kampagne. Og med de ord vil jeg godt have lov til at sige tak. Og jeg håber, vi får nogle rigtig gode dage i dag og i morgen. Jeg er i Venstre-teltet, så er der nogen, der har spørgsmål til mig, kommentarer eller gode idéer, forslag, skal I være hjertelig velkommen. På gensyn derude. Skål.